Det er et helt nyt map, Jusko. Ja, et nyt map, men der er ikke noget altså anderledes. Altså, nu har de lavet... Der er UFO'er. UFO'er? Mm. Det lyder overraskende OP. Ja, om det er et kæmpe broken. Okay. Så broken, det var der i et par minutter, og så nødt til at fjerne det. Så du nåede ikke se dem. What? Invite for Sadna. Vi laver sjov med dig, I skulle bare rulle. Okay. Ej. Okay, vi er simpelthen go white og go home. Det er den eneste, der har det her skin. Fordi jeg ikke set Star Wars, og fanden skal jeg have det her skin for? What, har du ikke set Star Wars? Nej, det har Saki heller ikke. Jeg heller ikke. Har I ikke set... Okay, jeg har ikke set den i rigtig rækkefølge, men jeg har set den. Fucking nogle noobs, altså. Du har heller ikke set den? Nej, jeg ikke det. Hvorfor har I ikke set den? I må godt lade være med at være sjove. Tinkle. Det gør... Det er fucking ubehageligt at grine. Ej, vi skal have det sjovt, Disco, det skal du tænke på. Så må du lide. Jeg lider. Ja. Og velkommen til den her video i dag, der skal vi ikke have det sjovt, fordi... Vi skal snakke om naturen. Wow, okay, sig lige, naturen ikke er sjov. Naturen er hilarious. Det er simpelthen det sjoveste i verden. Hvorfor er der spørgsmålstegn ved ting? Nå, det... velkommen til den nye map, Disco. Jeg forstår ikke, hvad use materials at the upgrade den to improve weapons. Ja, der er sådan nogle, nogle gule borer, værktøjsborer. Så kan du bruge mats for at få en bedre version af det våben, du har. Så gule er de heller ikke. Mats, noget, ej, det er sådan lidt gule. Hva? Så kan jeg faktisk bruge min mats. Det er rigtigt. Det er ret nok. Du kan godt fange flere ting. Man kan fange med en, jeg tror det er en af fire. Jeg fik en guldfisk. Den giver hild. Nej, det er ikke en guldfisk. Jeg blev lige baitet kort. Jeg blev også lige en guldfisk. Jeg tænkte lige, nej. Den var bare guld, og så var den grøn. Ja, ja. Hvad er det for noget? Kan de ikke lave fisk med samme farve? Altså, du baitede os lige. Der er sådan, hvad chance er det der for at fange hvorfor den der guld? Hvorfor kan man... Det er en million. En million. Fangede den første. Det var det. Han tager guldfisk, så tænkte jeg, det er sgu da den. Gud med noget begynder held. Se, der er en lille bane. Det er der alle stier med navne. Åh, shit. Åh, shit. Jeg stikker den. Fuck. Hvad er det, når man dør off-spawn? Jeg døde altså off-spawn. Du døde virkelig off-spawn. Jeg døde inden spawn. Du var ikke med. Hvordan kan du allerede være level 116? Nerd. Fordi jeg har klaret mine challenges. For alle daily challenges og... Ja. Okay, hvor lang tid den har sæson været i gang? En måned, cirka. 3 dage. Ja, okay. Nå, hvor skal vi hen? Det vælger jeg. Nu jeg skal du får hæk nummer 500 i dag nu. Oh my god, han er ikke noget så ved man, han får skjort ham der, han once-pumper mig. Ladies, hvor er du fra? Så er der alarm. Hvem skal op? Jamen, så er det op. Det er mig. Vågne, Isko. Hvor fanden er han blevet af? Han er der. Twitch TV Pedro. Fanden er han givet? Jeg har et... Ja. Lad os arti. Så lige dem der. Der er det, jeg lige går. Se, jeg giver dig lige... Ej, pis, jeg vil give dig dem. Dang it. Jeg troede bare, at det var Norten. Nå, nej. Jeg kunne ikke finde på at have folk der ved at gøre noget. Nej, overhovedet ikke. Jeg vil først. Ej, det er, du må godt komme forrest nu. Jeg prøver ikke at kunne. Det var ikke så god timing. Jeg bare lige stopper op random, og så der du prøver at kunne. Nej, jeg vil først. Fuck. I score! Okay, mate! Rocket right on. Hop. Nej. Hvad helvede gør du? Hvad sker der? Nej, bro, du skal bare hop, kødde. Nej! Okay, en gang til. Hop. Nej, men det. Okay, hop. Grib! Jeg er død. Jeg lander i det vand her. Hej nu. Hej fucking bitch. Det tager mig ikke noget damage, hvis man lander i vand. Nej. Og hvis du kaster dine teammates for højt, så tager de heller ikke damage. Så der er faktisk ingen af os derude. Det er faktisk rimelig kalkuleret, vi er alle sammen fulde HP. Ja. Jeg har også en lille kit til dig. Altså jeg sætter mig ud af sniper, og jeg mange tak. I ved godt, det er jeg der får... Jeg har et bål her, jeg er Gucci.
så du skulle have taget med hele vejen ned i vandet. Lige ud på en kæmpe flyvetur. Jamen jeg så ikke lige vandet først, og så tænkte jeg, jeg må redde en ufi. Jeg havde fuldstændig glemt det der. Med op. Vandet der. Jamen du kunne kaste mig på vej ned også, men jeg havde fuldstændig glemt, at jeg ikke tog damage. At... Nå ja. Havde du ikke også det? Ej, jeg vidste ikke, jeg kunne huske det, derfor jeg kastede dig. Jamen jeg troede, det var derfor, du kastede mig så tidligt. Nå, nej. Det er bare sådan, de i hvert fald kunne nå at riste. Det kan du bare selv gøre. Men tager du ikke damage, hvis du bliver kastet? Ikke, jeg er jo ikke sin teammate. Sikker? Yes. Ja. Jeg tog ikke damage der i hvert fald, og det var rimelig højt op. Det er de altså lavet op, fordi jeg har set et klip med en, der har yieldet sin teammate. Nå, det går jo. Jeg bliver skudt på. Jeg ramte 100 med en sniper. Køren er kæmpe død. Ej, nej. Jeg lander i 3 der, men det her 3 det kan jeg godt nå, okay? Jo. Ja. Jeg er i live. Jeg er et par stykker derinde. Åh, fuck, jeg bliver skudt nogle andre. Jeg bliver skudt nogle andre. Jeg står helt over syd også. Åh, det gør du altså lige nu, Nuki. Det er den stemme der. Det gør sgu ondt. Ja, nogle gange er jeg glad for, at jeg er på hovedpine, Peter Fitt. Det lander ned i en af de der tønder, så får man ikke udløsning. Lad os lige lade være, hvis jeg gerne vil have udløsning. Der var udløsningen. Nej. Jo. Boring. Dying. Heaven that we can see. Super. Flere har det. Jo. Der var. Det går med, at de er ved. Fuck, jeg fik en chok. Der kommer nogen. Fuck. Ja, jeg kan ikke lige rest lige nu. Mangler også der en af jer, der har samme farve som en som en potion. Eller som, hvad hedder det, det der shield. Ja, hvad? Ja, for jeg har samme farve som HP'et. Nå. Ja, det er rigtigt. Du er helt grøn. Det er med en mærkelig ting at mangle. Jeg mangler, vi mangler der skjold for, eller jeg mangler skjold. Hvad, er det nogen, der er mini? Hallo! Nå, jeg right by shooting, okay, super. Ja, og der er Nate. Ja, det er dejligt. Ej. Det vil jeg jo godt kalde det. Åh, oh, shit. Ej, der er ikke match, okay. Han har ét HP mere. Ja, det er der to. Jeg tager bare ham med. Jeg tager ham med i graven. En af det der nede på dig. Han er skjold. Prøv lige at komme efter dig. Wow, hvilket kald. Jeg ved ikke, hvor meget der. 95. Jeg havde set det. Du havde altså set. Hvem har sat en trap derinde? Bare det taktiske geni. En åbenbart er død for, når jeg har spillet med jer fucking Tommy, altså. Hold på ondt. Tak, hvis I skulle skabereres igen, så er det din skyld. Så sat. 3 grønne ære. Kom ind. Vi skulle du skyde ind i væggen. Hvad er det? Hvorfor er det en Discord overlevet i Fortnite? Jeg overlever ikke. Han er low. 1 HP. Du er low. Var det nice? Hvor den her? Nej. Lidt en der vil vokke. Kønne? Ja. Så skal du sige det. Hvad sagde du? Batman. Jeg hørte så det ikke lige. Jeg har lige koncentreret mig om at få den her båd med op. Ja. Nej. Det
gjorde jeg ikke lige det der. Hvad så? Livede du? Ja. Jeg har først ud i en opfjeldet. Hvordan rammer jeg ingenting med den her? Okay, min shot. Jeg rammer om 3 gange, men... Ja, det er god damage, der bliver givet af Mr. Sergej. Ja. Oh, det kan de ikke finde ud af det der, det ved man godt. Ja. Det kan han heller ikke. Nej, det er selvfølgelig. Det er selvfølgelig uheldig isko, det kan jeg godt se. Rætter på mig, jeg har lige fået pistol. Hvad laver du med? Sagde den dumt. Ja. En lille pump. Men hvis du skulle det sådan... Første kiste. Mm. Så bliver jeg skudt af en anden, så på et andet tag og skyder. Sådan et skud tilbage med pistol, det skulle jeg lige sige igen. Oh shit. Oh my god. Han er hvid her med. Han er knocked. Nice. Jeg har ikke noget at bygge med. Nej, der er ikke noget. Wait, what? Du er snipe? Jeg blev snipe. Det er chavu. Men det ved de ikke. What? Det fandt han ud af. Jeg var bare stoppe og sætte en trap derinde, tror jeg, jeg havde fået dem begge to. Men det, jeg tænkte, det var en halv sekund. Øj, hvor er jeg træt af at finde farmes. Yay, jeg fik den! I told you to it was today, og selvom klokken nu over 1. Eller over 12. Men det... Ah, men det var da også på tide. Ja, det var det. Hvor mange hæk, altså... du fik den på, da efter en uge spillet har været ude, mand. Ah, yes. Jeg kan godt lide, du skulle til at spørge, hvor mange hække har jeg lige slået? Jeg vil gætte på 500, men... Jeg tør slet ikke at tænke på, hvor mange du har slået på nuværende tidspunkt, egentlig. Nej, men jeg har så ikke slået dem helt ned nu. Nu har jeg sådan gået rundt og lavet dem mange gange, for at du kunne få dem. Okay. Maniac. Very nice. Knap så nice. Jeg er også nede under. Jeg har fandt bananen. Jeg hoppede bare ned i hovedet på mig. det var sjovt. Hvordan er han ikke død, ham der? Hvordan er han ikke død? What the fuck? Har du fået før? What the heck? Hvor skyder efter dem? Er nede. Oh. Okay. Thank you. Nice. Der var du lige FBI åben ind. I det, de spiller for deres første win nogensinde. Ja, jeg tror også. Han vinder ingen heal off. Det er helt sikkert. Det gør han ikke. Jeg sidder muligvis fast i en dør. Og jeg sidder muligvis fast i min egen kone. Det er jeg ikke havde. Awkward turtle moment. Det er kamikaze time der. Ja, fucking it. Jeg må godt bruge bål. Oh! Ramte dem begge to. Det ved jeg ikke. Ja, jeg sidder lidt ærlig ægget her. Ja, jeg er død. Jeg kan komme op der. Jeg er død. Det er lidt ægget. Nå, begge to der, what the fuck. Og lad bandis der. Ah, det kunne ikke gøre så meget. Han har 0 kills ham der.